til at blive evakueret. Både sejlede gennem gaderne. I Serbien har redningsfolk allerede evakueret 6.000 mennesker fra deres hjem. Mange flere venter på, at det bliver deres tur til at få hjælp. Regeringen har erklæret undtagelsestilstand. Og i Bosnien har oversvømmelserne også skabt store problemer. Flere byer er afskåret fra omverdenen. Denne mand har mistet kontakten til sin familie. Imate li kontakt s njima? Nema, ne može ni mreža, ne. I kako sad, šta da radite? Da idete sa... Ništa, evo, niko ne dolazi ni da pomogne. Flere end 200 mudderskred har, som her i Tuzla, også skabt store ødelæggelser. På 3 dage er der faldet lige så meget regn, som der normalt falder på 3 måneder. Både Bosnien og Serbien har bedt om international hjælp. Rusland har allerede sendt et fly med redningsfolk, herunder 70 stykker, der skal hjælpe i redningsarbejdet. Og så til Tyrkiet, hvor